Oscar. Ja, hvor er du god. Og skal man ind igennem hullet. Ind igennem hullet. Kan man skyde med bolde der? Der var med til os også. Prøv at se bag dig. Ja, altså rimelig stejl, den der ryg tilbage. Det er den der bare sådan. Kom klar, vi skal over prøve en sjov en. Klar? Vi skal overprøve en, der er ligesom den lilla. Derovre der er det ligesom den lilla. Kom! Kom! Den skal vi prøve ligesom lilla af. Herovre. Kom! Den er mig! Den er mig! Den er mig! Op over! Op over! Op over! Og ned! Ned! Boing, boing! Boing, boing! Op! Og op, og op! Og op, og op! Og op, og op! Og den er ligesom den lille. Den går stejl, den der. Skal du prøve den? Nej! Og den der over bedre, tror jeg. Den er stejl, den her. Skal vi ikke prøve den? Nej! Den er godt nok sejl. Det er sygt, mand. Har I prøvet den? Nej. Skal vi prøve den med Tess? Skal vi prøve sammen med far? Nej, venter. Nå, du venter ned på, jeg kører ned af den. Den er god med dig. Det var da en god idé. Ja. Skal jeg lige gå ned først, og gribe, hvis jeg er i... Ja, det går fint, det der. Okay. Gå ned. Ja, så kravl forsigtigt lige også. Er du rutscher? Nej, jeg tror, jeg venter på, at du rutscher med. Jeg tror godt, Matthæus' far, han tør. Han er mega sej. Og prøv at se krokodiller. Clara! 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 Se! Krokodiller! Den der skal vi over for. Den er sjov. Det skal vi. Så skal man bare lige ned i bunden og hente sådan en fløde først. Ja. Prøv at se Matthæus. Kom ned herovre. Der er en lige til start og lidt tilbage. Prøv lige at se herhen. Hvor der er en stjerne tilbage. Det er måske bare trapper. Ja, det var bare trapper. Jeg skal lige kravle lige ned først. Forsigtigt. Forsigtigt. Ja.